du er ude at træne. Hvad træner du op til? Så det er den 2024? Ja, Igen i år? ja. Hvor er det henne? Vestkysten. Vestkysten? Ja. Hvor mange dage skal du cykle så? 4 dage. 4 dage? Okay, hvor langt skal man så cykle? Jeg tror 100 km max. Og så er 40 det mindste. Okay, så der er lidt til hver en smag. Ja. Men nu er det sådan, jeg har ikke lige fået trænet så meget. Er det okay? Ja. Kan man godt være med, selvom man ikke har trænet så Ja. meget? Det er mere definition end Visma. Det lyder godt. Jamen, hvad er det så, du plejer at sige? To job. Ses derude. Hej hej. Husk at melde jer til, ikke? Ja.